kind, polka hår, sidste skrig i bukseben, jakkefænomen. Han har en moderne smag, den har han kigget sig til. Dans, det er hans hovedfag, der ved han, hvad han vil. Han vil ikke gøre store hop, når andre maser i galop. Så kræver rytmen i hans krop 3 minutter swing. Og hvad hjælper det med litteratur, hvis han er flere træt og sur? Så er den allerbedste kur 3 minutter swing. Hvad han ikke vil om kærlighed til fylder 8 bind. Han har ikke kig på den trafik med kys og måneskin. Hvis han endelig får en slags passion for sådan en pige lille person, så får hun til sin gramofon 3 minutter swing.